Åh ja, don't mind me, jeg er i gang bare med at brænde bedrocken, du ved. Ja, ikke noget specielt. Ja, det er, du ved, alle brænder der bedrock en gang imellem, du ved. Også brænder mig selv, det er også en rigtig god dag. Åh, hej folkens, velkommen tilbage til Techsit med Robin Kaja. Jeg er rigtig glad for at se i stedet, ikke? Selv i episode 2, ikke? Altså, mængden af folk, der har liket, og det hele taget bare folk, der har set det. Det er stadigvæk mega nice at se, der er så mange. Prøv at se. Det vidste de nok ikke, man kan brænde bedrock, så kan man få det, der hedder Grains of Infinity, som er en ressource fra Ender.io. Og hvis jeg kan huske Ender.io for Beyond Reality og sådan noget, det er sådan en nice mod, hvor at man kan kombinere rigtig mange kabler sammen i en enkelt bunke. Nogle gange synes jeg, det er lidt uschimerende, fordi det betyder, at man ikke har de her kæmpe store kabelbunker. Nogle gange synes jeg faktisk, det kan være ret charmerende faktisk. Det her med, at for eksempel, du har et kabel til den ene, et kabel til den anden osv. Det her, der kan du ligesom have både et ME-kabel, du kan have et energikabel, du kan have et vandkabel, du kan have et, ja, også et item-kabel. Du kan have kabler, der gør det hele på én gang med Ender.io. Nogle gange synes jeg, at det mister er lidt charme i, at det hele er en lille bitte smule, sådan, hvad kan man sige, kaotisk. Det kan godt godt lige nogle gange, men nu prøver vi også lige det her. Man kan lave en firestarter her. Aha, de laver tre gange ind. Men ja, af en grund, så får man 50% chance for at få en Grains of Infinity ved at burne det her. Så det kan man nemlig bruge til at lave sådan noget som PV-celler, så vi kan lave photovoltaic cells, altså solpaneler, hvilket faktisk er rigtig lækkert. Der er også noget som Simple Machine Chaser, så de der machine-kasser fra Ender.io. Kapacitorerne kræver også Grains of Infinity og sådan noget. Der er lidt af hvert, der kræver Grains of Infinity. Hvorfor kan vi lave dem så tykke? Det er lidt ærgerligt, det er lidt trælse ved Grains of Infinity. Det er, at du får det ved at brænde. Så det er sådan lidt, hvad vil du så gøre, hvis det er sådan, så du ikke... Det tager alligevel noget tid at brænde det her. Hvad man kan sætte maskinen op, der bare står og brænder automatisk hele tiden. Anyway, ja, jeg har også lige fået, når jeg kunne se her, der står også, game rule has been modified. Ja, jeg er så træt af, at monster, de bare smadrede alt, hvad jeg ejede, så det har jeg lige ændret lidt på. Så lad os gå ovenpå her. Så vi har fundet ud af Death Generatoren. Den laver et 3x3 område, hvor alt der er i nærheden af den dør. Så det giver jo god mening, at vi kunne lave en lille powerstation i stedet for. Sådan, så i stedet for at vi laver strøm herinde, at vi transporterer strømmen rundt i stedet for. Så det kunne være rigtig godt. Det eneste problem er at transportere strøm over lange afstande. Der skal vi bruge sådan noget som de her Redstone Flockstock for eksempel. Problemet er, at det kræver redstone. Og det har vi ikke en brik af. Vi har kun redstone nok til at lave 28 af de der. Det er jo ingenting. Så derfor tænker jeg lidt på at bruge Ender.io. På trods af, at jeg egentlig gerne vil måske bruge de store. Fordi der er lidt mere charme i dem, synes jeg. Men vi kan lave en energy conduit. Og det mere, der kræver altså kun, at vi får en induction smelter. Og så kan vi bare tage en redstone. Altså, så kan 3 redstone lave 8 i stedet for. Så det er sådan lidt bedre med mængden af redstone, vi har. Så ja, det bliver vi nok lidt nødt til, at vi gør det på den måde. Ellers så tror jeg ikke rigtigt, vi har mulighed for det. Så det vil nok være en god idé, vi prøver at lave den. Fordi, især fordi det herovre, vi skal have lavet en masse af det her latex om til... ja, lave det om, sådan så vi kan få os en... så vi ligesom kan gå i gang med at få fat i det, vi er i gang med at lave her. Det her, hvad hedder det? Conveyor belt. Ja. Jeg vidste, jeg havde det lige på zonen. Så kan vi måske få smeltet den mad her. Åh, det er prime chicken endda. Det er nice, når det er prime meat. Prøv at se, hvor meget det giver. Det giver sindssygt meget ekstra. Det er virkelig dejligt. Men i hvert fald at flytte det der ned, lave nogle conduits eller sådan noget der. Har vi noget gravel? Ja, vi har gravel. Har vi sand? Clay. Det er vi skal bruge. Ja, vi har masser af clay. Vi skal nemlig lave conduit binder. Det er sand, det er gravel, og ja, det er sandet, vi mangler.
og vil ud og skaffe lidt sand. Jeg kan se, det hele bare blev smadret herovre. Jeg hader Creeper, hvordan de ødelægger det hele, man ejer. Okay, var det et lyn, der slog ned i mig? Det er helt fint. Jeg havde slet ikke... Åh, det er en lynzombie. Au. Wow. Kan jeg miste, for vi haste det der? Er det den derovre? Jeg har ikke nogen pil med mig. Oh my god. No, go away. Hvad er det for nogle sindssyge monstre her, jo? Jeg tror bare, jeg er den, der er smuttet. Bye. Så jeg er den, der er skrevet for den der. Når jeg ikke har nogen pile, så kan jeg jo ikke plukke den der. Selvom det kunne være rart med nogle pile lige nu. Bare lige kunne plukke ham der. Fordi han har garanteret et eller andet godt drop. Jeg synes indtil videre, vi har fået rimelig gode ting af de der specielle monstre der. De har som regel givet rimelig gode ting. Så, der har vi lidt sand. Ej, jeg vil være lige for tiden, ikke? Hold op, hvor er der varmt lige for tiden. Altså sådan lidt, det var lidt... Jeg tænkte lidt sådan, jeg kunne drikke en dejlig kop te, samtidig med at jeg sidder og spiller, men så indser jeg lidt, nej, det vil være ufattelig varmt at sidde og drikke te i den her varme her. Så jeg tror bare, i stedet for, at det bliver til, at jeg får mig en dejlig sodavand i stedet for, fordi det er lidt mere... Lidt mere dejligt koldt. Oh my god, lad du være med at skyde mig, når jeg ikke engang kan se dig, hvor du er nederen døende med dig. Kom så. Ja, lige præcis. Så har jeg en pil, kan jeg plukke den anden der? Den der zombie. Nå, så stopper det med at regne. Det er fint. Og vi har også efterhånden fået en masse papir. Jeg kan faktisk ikke huske, at vi skulle bruge papiret til længere. Der var et eller andet, vi skulle bruge papiret til. Men nu har vi i hvert fald sugarcane i lange baner, så vi kan få papir. Fint med dig. Godt, så kan vi lave noget conduit binderen her. Sådan der. Så har vi en god omgang. Vi har 40 af dem. Så kan vi lige få brændt det. Sådan der. Nå, det er clay, jeg brænder. Oh my god, no. Det var ikke det, der var meningen. Nå. Så. Nu får vi conduit binder, og conduit binder skal vi lægge sammen med conductive iron ingots. Oha, problemet er lidt, at dem kan vi jo, altså hvis vi lavede sådan en af de her Tinker's Construct ting, så kunne vi bare kombinere dem ret nemt heri, hvilket næsten er den nemmeste måde. Ellers så skal vi i gang med at lave sådan en induction smelter. Den kræver sand, den kræver indvar. Det har jeg ikke. Nej, jeg har ikke indvar. Hvordan man laver indvar? Indvar blend. Det er iron og det er nickel. Okay, det kan vi godt lave. Vi har iron og nickel. Så der så har vi vores indvar blend. Så kan vi nemlig godt få lavet sådan en, så vi går lige over, der var induction smelter. Så det var invar gear, det er en machine frame, og det er copper og en redstone reception coil. Det er stadigvæk det samme, som man altid har haft. En machine frame, det er tin gear, det der. Okay. Så det har vi stadigvæk mulighed for at lave. Oh my god, den der høne der, kan den ikke stoppe og holde op med at sidde gale hele tiden, eller så kommer vi altså og nakker den, så bliver den lavet om til en bøf, gør den. Den er pisseirriterende, så bare der hele tiden. Så er der glas. Det var machine frame, skulle have et tin gear i sig. Er det ikke sådan, at man lavede machine frame? Var det ikke det her?
Jo, se, jeg kan skam huske det. Ej, det er jo helt fantastisk, jeg faktisk kan huske sådan noget der, hvordan der man laver ting i det her. Det lyder lækkert dog. Det er samme med, at sidde og spiser stærke nudler. Så vi har masser af Grains of Infinity også, så det er også rigtig godt. Det var en induction smelter, det var også copper gear. Og der har vi heldigvis en del copper ingots, så kan vi lige tage 8 stykker af dem. Sådan der, lige af en af dem. Krok, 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 krok. Sådan der. Og det var Invar Blend, skal vi jo lige have smeltet. Og en redstone reception coil også, vi skal bruge. Det er bare en gold, og det er 2 redstone. Jeg burde virkelig lige stille et crafting table derovre, for jeg går rundt frem og tilbage hele tiden som en eller anden tosse. Men er det sådan lidt fjollet, jeg går rundt hele tiden, og det sådan står bogstaveligt talt lige her. Kunne jeg stille det en? Sådan der, lidt nemmere. Så har vi et Invar Gear. Nice. Så gør vi sådan igen. Det er lidt nemmere måde at komme frem til den på. Så har vi en induction smelter. Yes, sir. Lad os bare lige stille den ved siden af her, så kan den også få energi fra death generatoren. Så det vi skulle gøre, det var jern og redstone. Lad os bare lave 9 styk. Det kan jeg ikke helt, for jeg har ikke nok jern. Okay. Nå, så laver vi 3 styk. What? Ja, jern og redstone. Conductive iron. Okay, det gør den. Den er bare sindssygt slow. Hold op, hvor er den slow egentlig. Ja, den er virkelig slow. Hold da op. Ja, men det kan tage sådan tid, det der. Det må jeg sige. Oh my god, der er bare dyr over det hele. Det sidder bare og larmer helt vildt. Jeg synes bare, vi smadrer dyrene, gør vi. Gud, og bare har mega meget. Bare smadrer dem, bare giver dem. Slår dem ned og sådan noget. Så man kan, stop med at larme. Dumme dyr. Ja, det tager godt nok sin tid, det her. Det må jeg sige. Hold op. Så kan vi lige eventuelt lige smelte noget mere af kobberet, og så kan vi lige tage 4-3 blå bloks. Ja, jeg ser. Så det er ikke det, man propper den i. Det er virkelig den der aura, det ligger ud. Det er virkelig bare død, det ligger ud. Jeg ved egentlig så, hvor energien egentlig kommer fra. Altså, den laver energi ud af død. Men hvis der ikke er nogen, der dør... Jeg kunne lige mobbe den der creeper lidt der. Så du det, jeg bullede den mega meget. Åh, prøv at se de små dartfrøer. Det er de der små frøer, der ser mega søde ud, og som der er mega fucking giftige. Oh my god, hvor er de giftige dem der. Og det mega irriterende er mad. Jeg synes virkelig, at den her modpack af mad er ekstremt vigtigt faktisk. Altså, jeg bliver næsten nødt til at lave en lille automatisk farm, fordi... Hold op, mand. Hvor skal man bruge meget mad hele tiden? Altså, der er også mange dyr, men man skal virkelig æde hele tiden. Fordi, du kan se, jeg får ikke liv tilbage lige nu, fordi jeg har ikke noget liv. Okay, det lød slemt. Jeg får ikke liv på grund af, at jeg har ikke noget mad i overskud. Du skal have mad i overskud, ellers så får du ikke liv. Du er enten fuld. Ellers så skal du have den der, hvor at du har en gul del af din livsbar. Ellers så får du ikke noget. Så det der... Se, den der, min gule dele af maden er det, der bliver lavet om til hjerter. Så det er virkelig vigtigt i den her modpack her, at have sørge for, at man har mad. Og det var faktisk gravel, jeg også mangler. Så det skal jeg også have samlet lidt op af. Ej, og ved du, jeg burde virkelig også få lavet sådan en Tinker's Construct smelter der, fordi de er så dejligt hurtige, og man kan smelte så monster meget. Af jern og alt muligt andet på så kort tid.
Og man får også den her fordoblingseffekt med Tinker's Construct, så det kunne være virkelig godt at få brugt det. Så det er helt klart også en af de ting, vi skal have lavet. Men nu får vi lige lavet noget energi. Vi får lavet de her conduits her, sådan så vi kan transportere energi, sådan så vi kan få den her latexmaskine her til at virke. Og når vi så har den her latexmaskine her, jamen så kan vi bagefter få... Fuck, gå nu med dig, min grimme frø, mand. Jeg gider ikke, der er irriterende. Giv mig noget bøf. Det er altid noget, der spawner så mange dyr hele tiden. De lyder så slemt, når de dør, altså. Det lyder, som om de faktisk lider. Okay, hvor er hanerne henne? Hvad er det? En rudeørenes rød kylling? Okay. Det er en rød kylling. Den så lidt mere orange ud i mine øjne, men det er nu bare en rød kylling. Der er du. Hej, hane. Dø med dig. What a prime chicken. Yeah, prime chicken. Amazon prime chicken. Bare roligt, guys. Der skal nok spawn flere dyr med tiden, så det er ikke sådan, jeg sidder og tænker, nej, Robin, du dræber alle dyrene, du kunne have lavet dem om, du kunne have lavet farm med dem. Ja, jamen, de skal nok komme flere af dem lige nu. Det er ikke min største bekymring lige nu, at jeg ender med at stå uden kød. Godt, er det... den er klar. Nice. Så vi har fået conductive iron ingots, og så kan vi nemlig lige gøre sådan her. Wapsi og snapsi. Og så har vi energy conduits. Jeg ved ikke rigtig, hvor sætter vi vores energiting. Det eneste er, okay, hvis nu vi ser sådan, hvis nu vi går ned her, ikke? Det er jo 3x3 felt, at der er død, så vi må ikke røre det 3x3 felt, basically. Vi kan have en lille generator-ting stående hernede under. Så hvis nu vi basically bare lidt graver ned her, så kunne vi jo bare sørge for, at man, når man går ned af vores stige dernede, at man ikke ender med at gå ind og smadre sig selv. Det ville være en rigtig god idé. Sådan, værsgo. Så hvis vi ser her, der er der det. 1, 2, 3. Så hvis energigeneratoren ligger her, så bliver man ikke ramt på nogle steder. Så kunne vi faktisk også godt bare lægge det her eller sådan noget. Så kunne vi måske... Nej, det er problemet er, at vi bliver virkelig nødt til at lægge det der. Så man faktisk kunne lægge en. Det er faktisk lidt upraktisk. Måske var det bedre, at vi bare lavede en lille... separat dødsgeneratorstation lidt længere henad, sådan, så det ligger sådan her et sted. Jeg ved ikke helt hvor præcis, sådan, måske faktisk bare tæt på mobtrappen, fordi det er alligevel der, at der er, du ved, monstre, der bliver slået ihjel hele tiden, så det er vel ikke så underligt. Men de, hvad hvis de får doom? Dør de så også? Vil et monster dø af at få den her doom-effekt? Det ville faktisk være lidt cool, hvis de gjorde. Det ville faktisk være praktisk, men skal vi bare stille dødsgeneratoren lige her? Du ved, totalt fuck miljøet-agtigt, du ved, der står bare en generatorstation her, der bogstaveligt talt slår folk ihjel. Det lyder som slet ikke noget, jeg kan se, hvordan det kunne ende galt, at der bare står død og ødelæggelse midt i det hele. Jap. Det er der ikke nogen, der nogensinde er døde af. Endnu. Godt, så tager vi kan tage det stone, og så laver vi en lille... klods, og så kan vi... Ja, det er lidt problem, at vi får faktisk brug for mange flere af de der conduit binders. Er det ikke conduit binders? Vi får brug for mange af dem der, for vi skal jo transportere energien med op her igen. Så det er det der, der problemet ligger. Wow, det går meget hurtigt, når det er jerndust. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Det går sindssygt stærkt. Det andet tog jo 100 år. Så ved vi det, at hvis vi skal gøre det sådan, så skal vi blande jerndust sammen med det, og ikke blande jernbar sammen, fordi det er langt langsommere. 6 styk, sådan der, så kan vi. Her får vi mere af det her conductive iron. Godt, skal det være, måske, jeg vil gerne faktisk have den til at hæde lidt, jeg vil faktisk gerne have den til at ligge lidt i samme niveau som alt det andet her, sådan så det, du ved, så det hele ender med at være nogenlunde samme højde, sådan så det ikke bare er sådan, som man tænker, okay, det der, det ligger betydeligt lavere nede end resten. Bare så det bliver min lidt, min onde ø, sådan min,
Science Island her. Okay, så hvis nu det... Vi bygger det bare, den er høj, det gør ikke noget, den ser lidt skæv ud, I guess. Det er også okay. Vi kan altid gøre den pænere. Vent lige. Okay. 1, 2, 3. Okay, så godt. Så er vi ikke inden for radiusen af, hvor man dør. Okay, det ser lidt dumt ud, der. Vi gør sådan her. Hvor stor skal sådan en generatorstation egentlig se ud? Altså, det... Jeg ved det ikke helt egentlig. Hvor stor man gør sådan en... Sådan her. Jeg ved ikke rigtigt, altså det behøver jo ikke være kæmpe stor, fordi det er jo som sagt bare en station, hvor at vi genererer en masse strøm, altså det er jo det. Ved du hvad, lad os gøre det sådan her. Lad os lave det den her størrelse her. Så tror jeg, at vi har masser af plads til at få bygget en masse maskiner, hvad der. Bare for selve udseendesmæssigt, så kører vi det hele vejen ned her, sådan så det ser rigtig pænt ud. Og så passer det med, at alt det, som vi genererer herfra, kan ryge over i her først. Og så kan vi have et filter, der filtrer alt det andet fra. Jeg kan virkelig godt lide, ikke? Der er en ting, jeg er virkelig, virkelig vild med i de her modpacks her. Og det er de her rør, hvor man kan se itemsene køre rundt i. Men jeg synes faktisk, det er virkelig fede. Og jeg tænker lidt, det kan være ret fedt, hvis man kan se alle items, der flyver over her i. Og så er der et filter derinde, der bagefter filtrer de her items her. Det vil være mega fedt. Det vil jeg rigtig gerne have. Så vi gør det lidt pænt. Hvad for nogle døre kan vi lave? Kan vi ikke lave en pæn dør? En iron door. Ja. Har jeg overvejet en fed ting man kunne gøre? Hvad hvis man gjorde sådan, så for at gå ind i den her dødsgeneratorrum, at lige så snart du åbner døren, så slukker alle generatorerne. Safety first, you know. Det kunne faktisk ikke være en helt tosset idé. Det kunne faktisk ret fedt ud. Så vi tager lige den her lille om til normale planker, så vi kan lave det om til sticks, og så vi bagefter kan lave en lever. Så tager vi lige... Har vi noget jern? Der har vi næsten ikke noget af. Oh my god, hvor det irriterende, det hele ligger bare flyd. Der er ikke mere energi. Lige se, hvordan kan vi gøre det nemmest. Flytter den her herover, lægger den der. Sådan der. Godt. Så hvis vi har det her sådan her, så kan vi... Det, jeg hader virkelig, at man altid ender med at skulle rydde så meget op, når man spiller sådan noget sådan der. Der er så mange items. Og det hele fylder jo individuelt. Så hvis vi lige får lidt mere jern. Der ligger vi lige bare det 4 på ungen 10. Ej, hvor kan vi egentlig komme med til at kunne lave meget? Jeg fik et chok, det der søde. Ja, så begynder det her også at komme. Og så kan jeg huske, okay, nu skal du se her. At chisel. Der er en blok, som Chisel introducerer, så faktisk vil være mega cool til det her. Der er sådan nogle factory blocks, og der er en af dem, der basically ligner sådan en advarsel. Jamen, jeg synes, som den der, den er sådan lidt, du ved, det er caution stripes. Det er decideret, nej, du skal ikke komme ind her, you gonna die. Og det er jo lige det, som vi gerne vil ligesom vise. Sådan så folk ikke, sådan så, du ved, så nu der kom en tilfældig mand ind og tænker, ej, hvor spændende, det her sted ser godt ud. Så går de ikke lige ind til Death Generator og dør. Vi kan også sætte en lille vandtegnsblok. Bare sådan en lille fin, companion cube, du ved, så det bare, værsgo, bare kom ind, du dør bare lidt. Du ved, der er kun 3, der er døde i den her dag her. Kan man ikke få et warning sign, sådan lidt? Det er der ikke. Caution. Ja, altså, der er jo... Caution. Ja, man kan i hvert fald godt få noget, der ser lidt sådan... Lidt farligt. Det der ser for uhyggeligt ud, der.
Så har vi en jerndør, og vi har tre jerndør. Nå ja, det er rigtigt, man får jo tre nu i de nyere versioner af Minecraft. Det er faktisk ret dejligt. Især fordi så meget ressourcer har vi jo faktisk ikke lige liggende til bare at klatte. Sådan der, så er der conduit binder. Wap, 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 wap. Og så sådan der. Så har vi en masse energy conduits, som der kan transportere energi fra vores generatorstation og herop. Sådan her. Det er det ærgerligt altid, når du bygger sådan noget her ud af smooth stone. Man ender altid med at skulle flytte nogle med blokkene, og man ødelægger dem, når man gør det. Det er mega trist. Godt, fordi så gør vi sådan, som man... Okay, det er faktisk en ret dyb generatorstation, det her, må jeg sige. For jeg vil gerne have sådan, så man kunne gå ind i en dør her. Vi kan også bare have døren til at sidde der. For jeg tænkte, at man kunne have en dør til at gå udenfor her. Nej. Det må så være sådan her, det bliver. Det kan vi jo ikke gøre for. Det er jo ikke i vores skyld. Det er jo ikke os, der ikke planlagde ordentligt, vel? Oh my god, jeg tænkte nok også, du kom herover. Kan du ikke bare... Please, gå med dig. Du er irriterende. Jeg er i gang med at bygge. Jeg arbejder, at du ved hvad. Og så går du bare der og skader mig og gør, at jeg skal spise mere mad. Og så ligger jeg mig bare til at sove i stedet for. Det er fint, Hagen. Det er meget fint. Hvor er du henne? Sig kuk-kuk. Mange tak. Altså, det er godt, du bare allerede indser, at du bare er færdig. Altså, det er lækkert, at jeg ikke behøver så gøre alt muligt for at dræbe dig. Hvad skal taget egentlig være på sådan en generatorstation her? Og i det hele taget sådan en factory block. Det er jern og stone, man skal gøre der ud af. Det er bare som, jeg kunne faktisk have lavet det her. Vi kunne godt have lavet det her ud af factory blocks, faktisk. Det kunne faktisk have været ret pænt. Har vi lige noget jern? Vi har ikke en skid, der er smeltet. For det kunne faktisk være ret flot med det. Så lad os lige prøve at se. Crush, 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 crush. Altså, du er færdig, crusher. Du er langsom. Mange tak. Så kan det blive smeltet. Oh my god, jeg smeltede det om til stål. Oh my god, virker det så ikke længere, eller hvad? For jeg mener ikke, det dur. Nej, det gør det ikke. Oh my god, hvordan kan jeg lave den lille dumme fejl? Så det står selvfølgelig fint nok at have, men det var ikke meningen, det var det, jeg skulle have lavet nu. Godt, så nu har vi en factory block, sådan der. Wow, de ser faktisk ret cool ud, factory blockene. Der er faktisk rigtig mange fede designs. Også de der, hvor det ligesom er en fan. Det er faktisk rigtig cool, ligesom, så det faktisk kan se, at hey, vi har ventilator herinde og alt muligt, fordi der har vi jo brug for ellers så, ved, så kommer der jo farlige gasser herinde og sådan noget, og så sidder folk og prutter sådan, så vi dør og sådan noget. Snart. Åh, det lyder fedt, prøv lige at høre dig. Ha. Åh, ja, det er godt. Fordi så kan vi... Så de der, de kan få de der warning stripes, sådan som, så folk ved, at her, det skal du ikke fuck med. Det her, det er en death generator station. You're gonna die, hvis du går herind. Damn, de er cool, dem her. Det er mega fede blokke, egentlig.
okay. Jeg ved så ikke, hvordan taget ser ud. Om taget bare er flat. Det er lidt kedeligt, hvis taget er flat, er det ikke? Det kan også godt være sådan lidt skråt. Ja, det er også muligt. Ja, det er et skråt tag der. Så mangler vi bare lige factory blocks. Den kan vi sagtens lave flere af. Det er faktisk mega cool, her factory blocks. Problemet er, okay, godt, den er tom. Ellers så kan den bare begynde bare at dræbe mig. Åh, de er altså fede, dem der. Okay, og så skal vi selvfølgelig også have en death generator i det hele taget, så kommer vi jo ikke nogen særlig mange vejen. Death generator, det var bare en furnace generator. Machine block, jern, furnace. Lad os bare have måske 3 death generator derinde, så tror jeg vi har meget energi der bliver lavet. Machine block, det var redstone og den chest. Det var ikke her, vi har altid. Oh my god, jeg vil allerede så gerne have et ME-system. Det er så dejligt at have et ME-system, når man sidder og spiller Tekken. Det kunne være rigtig dejligt lige nu. Okay, så machine block. Det var sådan der. Smæk. Okay, vi mangler redstone, så vi skal lige bruge. Oh my god, vi har næsten ikke mere redstone allerede. Vi er allerede næsten ved at løbe tør for det. Jeg synes, det går ret stærkt med at løbe tør for redstone. Så har vi 2 furnace generator. Det går bare alt for stærk. Det. Jeg vil lave lidt ekstra kiste til mad, fordi det. Jeg er lidt træt af, at vores mad ligger bare hullet til bult, og problemet er, vi har virkelig brug for det. Så vi laver lige en kiste. Den kan vi lige smække herover, så kan vi lige lægge den. Hvorfor egentlig ikke sammen med de der blomster, der på magisk vis giver en liv? Det kan jeg godt se, det passer rimelig godt sammen, faktisk. Har vi mere mad her i? Vi har rotten flesh, og det er også mad, teknisk set. Så har vi det, så kan vi lige lave en til generator. Og så får den death. Oh my god, vi mangler redstone. Vi har ikke redstone. Jeg har løbet helt tør for redstone nu, stop. Så må vi lige lave factory blocksene. Og det er omvendt. Jeg synes altid, man ender altid med, du ved, der er 2 muligheder. Og man ender af en eller anden grund altid med at gøre den forkerte mulighed. Hvorfor er det egentlig en kylling? En sådan helt normal kylling, ikke? Hvorfor er det, den giver så lidt mad egentlig? Og man kan også, du kan også lave energi ud af mad. Men jeg prøver at tænke, hvor meget man egentlig skal gøre. Man laver cutting board, en pork chop, salt og ginger. Så kan du lave en pork sausage, men den giver jo egentlig ikke så meget mere, end bare at bruge kødet direkte. Vi skal lige have noget normalt sting med os. Se, det ser da altså meget cool ud allerede nu, egentlig. Det ser da ikke dårligt ud, det her. Ej. Jeg har jo næsten overgået mig selv og alt muligt, altså. Så hvis nu den her blok her, sådan så går det. Oh my god, det er nu værd med at lægge det forkert. Sådan der. Og så hvis nu det. Ja. Det ser da meget cool ud, det her. Det er da slet ikke tosset. Og så kan vi lige tage chiselen, tage de her factory blocks, og lave dem om til den her type. Og så kan vi lige designe det hele. Og det er jo det fede ved chisel, du har virkelig mulighed for at lave en masse fede designs.
Og du kan gøre det efter du har lagt blokkene. Så bare blokkene kan, har det design du leder efter, jamen, så kan du omdesigne det, hvornår end du har lyst til. Jeg elsker den feature. Så kan vi bare lige gå rundt her, og så kan vi bare lige gøre det mega cool. Prøv lige at se, det her ligner allerede et sted nu, du ikke har lyst til at fuck med. Det her ligner et sted, at ja, you don't go in here, du dør, altså du bliver smadret, hvis du går herind. Her er det da. Er der så ikke nogle fede blokke, der vil være nice? Vi kan også bare lige gøre sådan her. Så kan vi se, hvornår der er en fed design. Det er sådan ret standard. Det er smadret. Det ser lidt farligt ud. Jeg tænker sig, er det jo død, der bliver genereret derinde, så de er faktisk ret fede, dem der. Det er cool. Encased bricks. Okay, lad os se. Det er encased. Den. Ja, okay. Det... Prøv lige at se. Kom og sig, det her det ikke er sejt. Se, det er faktisk her, jeg faktisk har lyst til nu lige at gøre sådan her. Lige at sætte nogen her, sådan så det ligesom bliver fuldendt. Ligesom her, så faktisk måske faktisk tage det her dirt her, lige fjernet, og så sætte det på igen. Ja, yes, det ser godt ud, det ser mega godt ud, ej. Og så kan vi eventuelt også tilføje, bare for at ligesom tilføje en lille bitte smule til det. Der har vi sådan nogle transparente fans, vi kan tilføje. Ja, nu ligner det her noget, som der er virkelig farligt. Og så har vi vores lever her. Der mangler lige en sådan en der. Tilføjer vi lidt sand igen. Jeg synes faktisk det er rigtig fedt, hvis det ligesom er sådan pakket lidt væk det hele. Og så kan vi sætte den her. Den kan være her. Og så ved man nu, at her, det er altså farligt. Her går man altså ikke ind, ved mindre man gerne vil dø. Og så har vi den der. Og så vil jeg bare lige for dekorationens skyld, ikke? Så gør vi sådan, så kan du få sådan en fan, der malfunctioner. Og den er ikke transparent. Det var det så cool, sådan bare fordi du kan se, den er sådan, den fejler lidt. Den kan ikke rigtig starte op og sådan noget. Den er sådan lidt i stykker. Og så er der andre. Der er også den her mulighed. Den er 3x3. Nej, så dropper vi bare den. Ikke en 3x3. Det er ikke særlig pænt. Sådan der. Så har vi den der ikke virker helt korrekt. Det er altid godt. Du ved, det giver meget confidence i det hele, at der er noget af det, der ikke virker ordentligt. Kabler. Det ser lidt dumt ud. Vi skal næsten have noget, en lampe herinde. Kan man ikke lave sådan en lampe? En lamp? Er der ikke sådan nogle, som du ved, sådan store lamper? Sådan, okay, der er de der inverted lamp. Der er sådan nogle. Der skal du bruge lumar, og det er glowstone. Vi har glowstone. Så må vi lige nøjes med en enkelt fakkel herinde i starten. Bare for... Er der bare et eller andet? Og så tager vi en normal fan igen. Jeg håber den er stor nok den her, fordi der skal jo også gå en, der skal jo også gå alle itemsene fra mobtrappen skal jo gå ind i den her, så bliver sorteret. Bare sådan så man sorterer alt vores alle de ting, som vi gerne vil lave om til energi fra. Må ikke, vi kan godt finde ud af det.
Ej, ved du guys, jeg synes, vi har lavet rigtig mange spændende ting i den episode her. Ved du hvad, jeg vil sige super mange tak, fordi I har set med i den her episode af Texan Romkaja. Hvis du sidder og tænker, ej, ved du hvad, jeg vil altså ikke gå glip af næste gang, du uploader sådan en Texan Robin. Jamen, så husk at like og subscribe til kanalen. Fordi hvis du subscribed ikke, så kan du altså ikke gå glip af noget, fordi så får du altid en notifikation hver gang. Jamen, altså, det er svært at gå glip af noget, hvis man får en notifikation om det. Hvis man ikke får en notifikation, så er det altså ret nemt at gå glip af en ny omgang af Texan Romkaja. Så ved jeg, jeg vil sige super mange tak for det bare, at I har siddet og set med i den her omgang. Og ja, see ya!